just moving in. Goddag alle sammen, og velkommen til endnu en video. Mange tak, fordi I gider at tune ind. Det betyder meget mere, end vi lige går og tror. I dag, der skal vi have en eller anden form for storytime, kan jeg vel godt kalde det. Jeg skal i hvert fald lige gå over nogle ting, der er sket. De sidste halvanden uge, som er gået sådan ret mange ting, der er gået imod mig. Begyndt at trække mig en masse ned. En masse negative ting, der er sket. For lad os bare hoppe ind i. Videoen hedder også noget i form af det kan altid blive værre, hvilket man kan sige er lidt hvad jeg vil have igennem i den her video. Det kommer måske til at lyde en lille smule negativt det jeg siger, men jeg prøver at se om I kan følge den positive røde tråd jeg forhåbentlig får bundet ud til sidst. Det startede i slutningen af juni, da jeg afsluttede gymnasiet. Der fik jeg SU, troede jeg i hvert fald, indtil jeg fandt ud af, at det var forudbetalt, og det, siden der har jeg været i et underskud på min konto. Ofte det her, vi snakker om, specielt i forhold til økonomi, er generelt et tabu, og det der med at have problemer med penge, er ofte noget af det værste at snakke om, og det føler jeg også, det er også derfor, det er sådan lidt for mig at snakke om lige nu, men jeg vil bare prøve at være så, man kan sige, som Goomer siger, transparent, som overhovedet muligt, og så få snakket om det. Men min økonomi har ikke været verdens bedste siden slutningen af juni, og det var også derfor mit kort blev lukket, og mit kort blev spærret. Efter tre rykker på min konto, den anden dag, mig og Sonja var i London. Som sagt, som I sikkert også har set i min anden video, valgte jeg også lige at miste mit kamera nogle uger før. Så det var også super fedt. Da jeg så kom hjem efter en rigtig, rigtig dejlig tur, selvom det der mit kort blev spærret, satte en lille smule stopklods på tingene. Det var stadig en rigtig, rigtig dejlig tur. Tog jeg på arbejde, og så var der en, der valgte at stjæle min telefon, min pung og min oplader. Hvorefter den blev solgt videre til en person, som gerne ville mødes. For man kan sige, at sælge den tilbage for 250 kroner, hvor min far så mødte op, gerne ville telefonen tilbage og blev truet med en kniv. Min far er så sådan ret ligeglad med det, så det gør ham nok mere irriterende end noget andet. Så han ringer bare til politiet, mens han derinde står og tror med en kniv, og jeg ender så med at få telefonen tilbage. Nu er den så godt nok rigtig smadret, men jeg ender med at få telefonen tilbage, efter en person kaster den tilbage til min far. Så midt i det hele, der vælger jeg også lige at blive rigtig, rigtig syg, og så kaster jeg op en masse. Den ene dag, som også lige satte to dages stop på min træning, og noget man kan kalde half decent kost. Det var rent toast. Så det var sådan mine sidste to uger. Jeg føler i hvert fald selv, der er gået en masse galt. Men som sagt til dem videoen, det kan altid blive værre. Hvis vi tager bare mine eksempler. Jeg kunne have været syg en dag til. Jeg kunne have endt med, at jeg ikke har fået min telefon tilbage overhovedet, og derfor skulle jeg købe den ny. Hvilket min økonomi slet ikke er til. Og så skulle jeg end med ikke at have nogen telefon. Hvilket for mig er forholdsvis svært, når det er den, jeg mest bruger til at skrive med Sonja, og bruger til rigtig, rigtig mange ting. Min far har, det worst case scenario, min far kunne have blevet stukket af en kniv, som altså været helt forfærdeligt, men jeg kunne også have brækket ben, der kunne have sket så mange ting, som kunne have gjort det meget, meget værre. Og det er det, der er så vigtigt. Ikke vigtigt, kan man sige. Men det er en vigtig tanke altid i hovedet, det der med, det kan altid blive værre. Der er altid nogen, der har det værre, og det er måske en lidt negativ og mærkelig tanke at have det der, og der er altid nogen, der har det værre end mig, så jeg har aldrig nogensinde været ked over, hvordan jeg selv har det. Og jo, det må du godt, men man skal altid huske at være så positiv som overhovedet muligt på livet. Man har kun ét liv. Når man er død, så man er død. Så altid prøve at se det bedste i ting. Vær så positiv overhovedet, som man overhovedet kan.
Og så prøv at se, om man kan finde bare en eller anden form for positiv ting, selvom det er noget værre lort, og selvom livet nogle gange bliver ved med at trække en ned, og gør det værre og værre. Så jeg håber, jeg kunne se den røde tråd, jeg prøvede at se, om jeg kunne finde og lave. Så. Mange tak, fordi I gider se mine videoer. Jeg håber, I har nyt videoen videre, og jeg håber, I nyder resten af videoen. Klokken cirka er lidt smule over 2 lige nu. Jeg kan jo se mig, sikkert ikke. Men ja, det skal nok blive godt lige med. Nu skal jeg bare hjem. Jeg har ikke fået så meget at spise. Jeg tror, jeg har fået 50 gram pasta og 75 gram hakket oksekød. Så nu skal jeg hjem med de sidste 80 gram pasta, jeg har lavet. Og de sidste mange 100 gram hakket oksekød, jeg har lavet. Så jeg håber, jeg kan fange mig. Klokken er blevet cirka 3:30 lige nu, og det vil jeg gøre nu på grund af, at der ikke er super meget stop på kameraet, og heller ikke særlig meget plads på kameraet. Der jeg vil gå ind, og så vil jeg sætte mig til at redigere de clips, jeg har indtil videre. Hvilket egentlig også er et tip, jeg vil give videre, hvis du gerne vil starte en YouTube-kanal. Hvis du gerne vil være lidt mere consistent, her kommer for personen, der er den mindst laveste consistency i hele verden. Men en nem måde, eller en ting at gøre, der gør det nemmere at få flere videoer ud, er at i løbet af dagen redigere, hvad du har filmet. Og så i slutningen af dagen, hvor du måske har kun halvdelen af dagen tilbage, du har filmet. Og på den måde er du færdig hurtigere, og kan hurtigere få flere videoer ud. Så et lille tip for mig. Jeg har lavet videoer i meget, meget lang tid, men jeg har ikke rigtig brugt det trick for meget. Og I må egentlig ikke spørge mig, hvorfor jeg ikke har det. Da det faktisk er et rigtig smart råd. Men jeg vil sætte mig ind og redigere den nu. I hvert fald mest af det. Nok også lave kommentarer. Det gør, at jeg gør det senere. Men jeg er alene lige nu. Så jeg kan skrige skruen så højt, jeg har lyst til. Hvis jeg skulle komme til. Men jeg er tilbage om et par timer. Hvor skal jeg jo have noget med. Og skal vi som sagt op og træne noget bagud senere. Bud dagen sammen. Klokken den er 6:30 nu. Hold da kæft, der er ingen, der ryger udenfor. Fy for helvede. Hvis I ikke vidste, så er jeg ikke fan af ryger. Eller rygning. Lad mig sige det på den måde. Så er det andet vejen. Det var ikke det, jeg skulle snakke om. Som nok lige hørt, forhåbentlig var det det, der kom før det her klip. Det er i hvert fald, den bliver regnet med sådan lige her, lige nu. Så vi fortsætter redigeringen. Det håber jeg i hvert fald, jeg har gjort. Så hørte I nok, at der er gået en masse ting galt. Både økonomisk og materialistisk. Og bare generelt pisse i sådan ting. Er sket det sidste halvanden uge. Både under turen til London og så efter. Der er der bare sket en masse ting, der er bare blevet ved med at trække mig ned. Og det er kommet lige efter en anden, og det er bare sådan noget. Det er bare sådan, der sker. Men det har jeg nok kørt en masse op lige før. Så jeg håber ikke, jeg går ud for meget af... lad os prøve sådan der. Men det er lige vil at sige. I har nok set, at jeg har ikke oplevet det meget, meget lang tid. Det her det bliver videoen forhåbentlig, der kommer efter den lange pause. Som lige pt. Er på 2 uger, hvis ikke lige lidt smule mere end det. Hvilket er alt for lang tid. Jeg ved godt, at jeg har sagt det her mange gange, men forhåbentlig kommer der flere videoer nu. Forhåbentlig kommer der flere videoer nu. Nu er jeg jo færdig med gymnasiet. Jeg har mere tid til at lave de ting, jeg har lyst til. Jeg har ikke de der ting, den her ting, hvad jeg bare skal op og stå op for. Gå i skole til fra 8 eller 69 eller andet til ja, måske 25-30% af dagen går på skole. Det har jeg ikke mere. Nu står jeg nu på arbejde. Jeg er stadig i fitness som receptionist. Jeg elsker det arbejde, det er super hyggeligt. Nu har jeg fået nogle flere timer, som så også selvfølgelig tager nogle timer af nogle af mine dage. Men udover så arbejder jeg på min hjemmeside lige nu, som I nok kan se, hvis jeg har fulgt mig med på nogle af mine andre sociale medier.
nok mit andet sociale medie, jeg bruger ikke andet. Men Instagram kommer til at stå der. Kan I give fedt? Følg mig, hvis I heller gør det. Det ligger som behind the scenes i forhold til blog. Så har I nok set, at jeg har fået t-shirts, og I kan lige se hurtigt. Jeg har sådan mange t-shirts, og de ser sådan her ud. Når I får dem ikke, de får hængt ind ad døren, så der kommer til at være noget rundt om. Når I forhåbentlig køber dem, for det håber jeg, kommer den til at ligge på 249 kr. Og i forhold til kvaliteten, der synes jeg, det er rigtig, rigtig god pris. Det er virkelig det, jeg har prøvet, man kan sige, at gå efter. Der kommer også til at være gratis fragt, lige når de bliver launchet, så hvis I sparer nogle penge, så det kan også godt være, at jeg bruger en, eller laver en lille rabatkode til at spare en 10-15%. Det er 94% bomuld og 6% elasten. Så de er rigtig stretchy. Jeg har også lavet dem, så de kører rundt om skulderen, er træt omkring armene, følger ned igennem din lats og giver dig en, man kan sige, en lidt mere V-shaped. Den er tæt på brystet, og så er den lidt smule længere end normale t-shirts. Så jeg har gået efter det mest aesthetic fit, som jeg lige kunne få, følte jeg i hvert fald selv i forhold til, hvad mine forventninger til en aesthetic t-shirt ville være. Så det er min t-shirt, så udover selvfølgelig min hjemmeside, så arbejder jeg også på min hjemmeside lige nu, og der kommer t-shirten til at være til salg. Udover det, så har jeg også nogle programmer, som kommer til salg. Der kommer til at være lidt forskelligt. Der er noget 4-dage split, der er noget push-pull. Altså, der er nogle forskellige til, hvis man har lyst til at prøve noget andet. Hvis man er stok, f.eks. i sit eget træningsprogram. Så udover det kommer der til at være online coaching, hvis der er nogen, der er interesseret i det. Selvfølgelig som din online coach. Og det er sådan, hvad jeg går og laver lige nu. Sådan en lille update på Ole Kjeldgaards liv her. Lige hvorfor vi rører noget dialekt der. Men, yes, det var ikke for, jeg håber ikke, at den her video bliver sådan negativ. Det er ikke det, der er meningen. Jeg håber, at det negative, der er sket for mig, det er herovre. Og så snakker jeg om det. Det er mig her i midten, der snakker om det. Forhåbentlig giver jer en bedre indsigt i, at livet godt kan være noget lort nogle gange. Men man kan komme ud på den anden side bedre. Og man altid skal huske, at det kan altid blive værre. Hun har 10 gram hakket oksekød og 150 gram kogt pasta. Husk at følge mig på Spotify, så jeg kan få sådan noget musik. Pre-workout til dagens anden træning. En enkelt scoop C4. Det er ikke så meget i forhold til, hvad jeg plejer, men det skulle meget gerne være nok til, at jeg kan komme igennem en bagløbstræning. Det vil ikke have så lang tid, inden vi skal nå op og ned og møde mange, så har jeg ikke tid til at lave alle de der sick angle styrt. Så vi gør bare sådan her. Kom nu. Et tip til, når I laver læg, så er det rigtig vigtigt, hvis I ikke får jeres læg til at vokse. Hvis I bare kører sådan her og bouncer, ikke no hate, du lige gjorde det, Magne, men jeg ved, du er jo mere koncentreret racer, men i stedet for at bounce, så hver gang I er nede, helt nede for at strække i jeres læg, så hold det 3 sekunder, så op og squeeze, og så langsomt eccentrisk eller negativ del. Så det 3 sekunders pause, 1, 2, 3, op og squeeze og langsomt ned. De 3 sekunders pause ned i bunden, gør, at det ikke er dine akillessener, der arbejder. Så hvis du gør sådan her, så er det dine akillessener, der tager alt arbejdet, og din læg laver ikke særlig meget. Men når du stopper, hopper hernede,
så sætter du alt pres over på din læg, og det er dem, der arbejder. Du vil også kunne se, at hvis du gør det rigtigt, og det holder i 3 sekunder, så sparer helt ned og får et stræk, så vil du også kunne tage meget mindre vægt. Og det betyder også bare, at det er din læg, der arbejder i stedet for. Lille hurtigt tip herfra. Kør nogle både tunge sæt og nogle mere hypotrofi-fokuserede sæt på en 12-15 reps. Så var ikke lidt lave nogle dropsæt. Sådan lidt det hele. Lidt ligesom til alle andre muskelgrupper. Læg er ikke meget anderledes end alle andre muskelgrupper. Så stille og roligt. 3 sekunder spørg sekunden. Godt op og squeeze. Langsomt negativ. Så får jeg nogle store læg. I kan sikkert ikke se mig whatsoever, men det var dagens anden træning. Klokken er 20:10 lige nu. Det var sgu en god træning. Mine bagler er meget tight lige nu, hvilket betyder, at de er blevet ramt. Og de er blevet for korte, og de er blevet strukket ud, og de har det bare spidse. Så nu skal vi hjem og spise pasta og kød igen. Fordi min økonomi er helt i sænk, og jeg har ikke så mange penge tilbage. Men det er den 27. i dag, så forhåbentlig mere straf skal jeg begynde at købe noget. Bare sådan haftig smad igen. Jeg fik ikke filmet så meget træning. Jeg filmede lige her sidst et tip til læg. Og ellers var det bare det første øvelse, vi startede med. Lying one leg hamstring curl. Jeg kan godt lige gå igennem. Vi startede ud som langt med den. Så skal vi videre til seated hamstring drop set. Drop ned til double pause. Skidet til one leg hamstring kablene. Og slutter af med stiff leg deadlift. Reps 6-10. Så det var det, vi slutter af med. Hurtig biceps. Fordi så fik jeg ikke trænet i går. Så jeg trænede ryg sammen med Emil. Og så noget hurtigt læg. Det var så egentlig dagens anden træning. Så jeg er sulten. Jeg har ikke fået nok mad i dag. Hvilket er lidt irriterende, men sådan er det nogle gange. Så er bare ud igennem nu. Skal sove. Skal op tidligere, så tager vi dagens første træning rundt omkring kl. 8:30. Aftensmad. Ui!